For det vinterferie i 14 dage, og skolen vil slå det i stykker. Derfor det så vigtigt, det ikke går i kage, så brug den på noget, der rykker. For eksempel, vi gør i klubbens største i verden, og fatter til isternes tør. Og lave i mappe med 100 kugler, med snemand som flyver højt op. Og lave en himmellys, går hurtigt op en blanken slag om det banker om. Et vinterparadis, en rigtig snibboldkamp og kun skøjt løb, det er sol. Kun skøjt løb, som du kan se, er der masser at lave. Vi holder ikke i kæ, kom så kæ. Vær sikker på, at Benny er så fugtig, fyrt af en af min ven. Vær sikker på, at Benny er så fugtig, fyrt af en af min ven.